Velkommen til Persio+ Huse. Vi er specialiseret i at bygge arkitekttegnede huse med en meget lav energiramme, hvor der ikke er gået på kompromis med det funktionelle og arkitektoniske. Vi tilbyder vores designserie af arkitekttegnede huse tilpasset jeres ønsker, og desuden tilbyder vi jer jeres helt eget arkitekttegnede hus. Vi har som standard en række væsentlige og luksuriøse tilvalg inkluderet i prisen fra start, og vores erfaring er, at disse tilvalg alligevel bliver tillagt byggeriet i slutfasen. Alt i alt en værdi på nok 200-300.000 kroner i forhold til andre typehusvirksomheder. I bund og grund betyder det, at bygger du med Persio+ Huse, behøver du ingen tilvalg, og du kan derfor regne med vores pris uden overraskelser. Vi bygger til konkurrencedygtige priser, og vores huse opfylder mere end lavenergiklasse 2015 kravet, og dette er huset i sig selv uden tilvalg og til den afsatte pris. Ved tilvalg kan huset opfylde lavenergiklasse 2020P, hvilket betyder, at huset har overskud på energikontoen. Kort sagt, det producerer mere energi, end det forbruger. Og derfor er kendsgerningen også, at producerer du din egen elektricitet og varme, sparer du penge hvert år i en tid, hvor energipriserne kun stiger. Investeringen i et Persio+ hus vil ikke kun gavne dig, når du bor i huset, men også hvis du en dag skal sælge dit hus. Vi projekterer og koordinerer alt i samarbejde med dig, og det betyder, at I fra første til sidste fase har én person som kontaktperson. Vi sikrer herved, at alle aftaler og detaljer om projektering og materialer bliver fulgt til punkt og prikke. I vores verden er det vigtigt, at der er en rød tråd igennem hele huset, og af samme årsag bistår vi i alt fra planlægning omkring belysning, inventar, køkken og udenomsarealer. Vores firmastrategi er klar. Tilfredse kunder, som føler, at vi styrer dem igennem processen med fokus på detaljerne.